Vi skal nu snakke om arbejdsmarkedet og arbejdsmarkedets mindsteløn. Vi har, som alle andre markeder, nogle definitioner. På y-aksen har vi realløn, og realløn er pengeløn divideret med prisniveauet. Det vil sige, det er pengeløn minus inflation. Ud af x-aksen har vi så her valgt at have beskæftigelsen. Man kunne også her tage arbejdstimer. Efterspørgselskurven E her, som er lineær, viser virksomhedens lyst til at efterspørge arbejdskraften. Grunden til, at de vil efterspørge mindre, når prisen på lønnen er høj, er selvfølgelig, at det gør dyrere, men der er stadig være nogen, som vil ansætte nogen, fordi at den første arbejder mere produktiv end den sidste. Hvis vi betragter det her på kort sigt, så kan man forestille sig, at jo flere mænd, der står, kvinder, der står omkring den samme maskine, jo mere kan de producere, men mindre per mand. Derfor er den faldende. Man er altså villig til at ansætte flere, hvis lønnen falder. Arbejdsudbuddet viser lønmodtagernes lyst til at arbejde, og der har vi en betragtning her, vi har mange af dem, men her har vi så en betragtning om, at nedefra her og op til, hvor den hælder, der har folk lyst til at arbejde mere, hvis de får noget mere løn, og der, hvor den så drejer indad igen, jamen der vil man så hellere holde fri. Ofte regner det med, at folk vil arbejde mere, hvis de får en højere løn. Hvis man får en overtidsbetaling, vil man nok også være interesseret i at arbejde mere, men ikke hvis det er gentagende, og derfor er den bagudbøjet. Så efterspørgselskurven er virksomhedens forhold, og udbudskurven er arbejdernes forhold. Der, hvor efterspørgselskurven og udbudskurven krydser hinanden, der har vi en ligevækst beskæftigelse, hvor der er en ligevækst løn. I det punkt her er der ikke noget, der hedder arbejdsløshed, fordi at dem, der vil arbejde, kan komme i arbejde. Der er selvfølgelig nogen, der gerne vil arbejde ud over det punkt her, hvis vi går helt herud, men så skal de have meget mere løn, og det er der ikke nogen virksomheder, der vil give. I Danmark har vi fagforening, og fagforeningen beslutter sammen med arbejdsgiverforeningen en mindsteløn. Og den her mindsteløn har tit forskelligt ud for, at det skaber arbejdsløshed. Og det er jo sådan set også rigtigt nok. Hvis mindstelønnen er over ligevækstlønnen. Her har vi indtegnet mindstelønnen, som er over ligevækstlønnen. Og det gør, at der bliver en afstand mellem efterspørgselskurven og udbudskurven, og den afstand kalder vi for overskudsudbud, og det er også definitionen på den arbejdsløshed, der opstår ved, at vi har mindsteløn. Man kan sige, at hvis man fjerner mindstelønnen, så vil beskæftigelsen øge med A, og villigheden til at arbejde vil falde med B. Altså afstanden her, det vil beskæftigelsen øge med, og villigheden til at arbejde vil så falde med B. Så den arbejdsløshed, der er her, er ikke en reel arbejdsløshed, fordi den forsvinder ved, at folk tjener mindre.